Jeg forventer at få den der helt store oplevelse, som alle folk de går og snakker om, at det er så stort. Og det der med at snakke med de andre nationer indbyrdes og gå op og ned af dem. Så jeg forventer et eller andet kæmpestort, tror jeg. Det, der gør OL specielt, det er jo det der med, at der er alle de forskellige sportsaktioner, man kan komme ind og se, og alle er lige værdige på en eller anden måde, ikke? Så om det hedder buskydning eller det hedder fodbold, jeg tror nærmest buskydning, det er højere rangeret til OL end fodbold, det er, ikke? Det må nok være 100 meter sprinten, tror jeg. Det er helt vildt, så hurtigt de kan løbe, ikke? Det er jo Usain Bolt, tror jeg. Ikke? Det er vel også næsten en af de eneste, jeg kender. Men han er også den bedste, kan man sige. Jeg ved jo, at Neymar skal med fra Brasilien, ikke? Så man må gå ud fra, at alle hold tager det meget seriøst. Også Danmark, ikke? Jeg forventer i hvert fald, at vi går videre fra gruppen. Og så må vi lidt tage den derfra. Men igen forventer det der helt store, store ting omkring hver kamp og masser af tilskuere. Så jeg tror, jeg forventer mig meget faktisk.